Det er jo egentlig utroligt, at man siger, at det er værd, at snakke med folk, hvor jeg nærmer sig mere med sandhed. Når jeg får, at jeg ved næste, fordi det er iskoldt, det er iskoldt. Det. At det er så værd, at jeg nærmer mig med den sandhed, så siger det bare, at det kan være, at du aldrig nogensinde finder ud af det. Så det kan være, at du aldrig nogensinde får forklaring på, hvad der er sket og får sandhed. Og så er der nogen, der sådan ikke selv er i samme situation, der bliver ved med at sige, altså som ikke ved det, så, som jeg ved mig så undrende ud. Altså det har jeg forklaret nogle gange. Og sådan ser ud som om, at hvorfor jeg vil vide, altså hvad jeg egentlig får ud af at vide det. Hvor meget det betyder. Jamen, for det første, hvem der har gjort hvad, hvem der er skyldig, og hvem der ikke er skyldig. Hvem der er selvforskyldig, og hvem der ikke er selvforskyldig. Hvem der skal undskyldes, og hvem der har gjort noget forsætligt, der var så ondt. Ikke? Altså med andre, hvem er psykopat, og hvem har været underlagt stress, og været syg, uforskyldt osv. Og hvem har gjort noget bevidst, og hvem har gjort noget uden at det har været vilje. Hvem er kriminel, og hvem er syg. Altså, og hvordan skal man navigere videre i sit liv for selv at få styr på det? Følelsesmæssigt også, hvordan kommer jeg videre med alt det her nu, min egen, hvordan kommer jeg videre i mit eget liv, altså, det bliver jo nødt til at vide, hvor jeg har folk, og det ved man ikke, så jeg synes, det er fuldstændig, jeg med andre numre, jeg synes, det er et tåbeligt spørgsmål, når man siger, det er der tåbeligt at sige, hvad får du ud af, det kan være, du aldrig finder ud af det, og hvorfor vil du vide det, det kan, altså, så må man sige, jeg er underlig og syg, men det kan jeg slet ikke forstå, man vil spørge om, jeg kan ikke forstå, det undrer folk, selvfølgelig vil jeg da vide, hvad der er sket, og hvorfor. Og hvem der er hvem, altså om noget, om der er noget folk selv har gjort, eller om der er nogen der har gjort noget mod min mand for eksempel, ikke? Altså har han gjort det her voldsomme ting, eller er der nogen andre, eller er der med andre ord, er der blevet løjet for mig, eller er der ikke blevet løjet? Er der blevet løjet for borgerne, for myndigheder, eller er der ikke? Et er, at der har været fejl og så videre, og god tro og begyndt at vanskeligheder inden for alt muligt, men altså at det decideret har været bevidste løgne, at så kan man ikke forstå, at jeg ikke vil vide det. Jamen selvfølgelig vil jeg da vide det. Selvfølgelig vil jeg vide det. At det er jeg sikker på, at andre også vil vide, hvis de var i den her situation. Men jeg tror ikke, der er ret mange, der har været i den her situation. Så det er ikke sjovt at lave gæk med folk og sige, jamen hvis du aldrig finder ud af det. Hvis jeg aldrig finder ud af det her. Jamen så vil jeg hellere bare dø. Kan I ikke forstå det? Jo, tak fordi folk har samlet mine penge op, når jeg har tabt dem. Det, jeg er ked af, hvis det... Nej, jeg er faktisk enormt taknemmelig, om jeg må gøre det, men jeg var så... hvis jeg var for hippet på at komme ud fra en bus, fordi man er bange for, at man falder og slår sig og så videre, ikke? Altså, alle mulige ting i det hele taget. Altså, og så tager man sine penge, så jeg håber på, at enten er forstået samtidig, men jeg ikke går rundt og siger tyveknægt alle vejen, og jeg tror, jeg går derud for de fleste, og synes, det er vigtigt, at man ikke slår sig eller andet. Så det er, men selvfølgelig tænker man, oh nej, har hun virkelig råd til at rende op og sådan. Hjælp, men der er også nogen, der bruger penge på beach. Det har jeg heller ikke brug for. Hvad folk ikke vil gøre for at holde på hemmeligheder i forhold til penge, og selvfølgelig, jamen det ved jeg godt, det er hårdt for andre mennesker, men det vil jeg hellere høre dem sige. Det vil jeg hellere høre, at de siger. Jeg vil også hellere høre, at folk spørger, hvorfor har du det så svært? Hvorfor får du pension i stedet for, at man begynder at buge og sådan? Det er jo fordi, man har bare, vi er alle sammen travlt med os selv, men der er ikke nogen, der interesserer sig for, hvorfor eller noget som helst. Men man har bare travlt med at retfærdiggøre, at det her har jeg fortjent, og det har de ikke fortjent. Det bliver man jo nødt til at sætte sig lidt ind i tingene, i stedet for bare at glo på folk, ikke? Fordi du aner ikke, hvad det er. Du bliver nødt til bare at vide, at der kan jo være en grund til det. Du har ikke tænkt dig, jamen, man ved ikke noget, men man gør alligevel en hel masse, ikke? Hvad jeg vil, hvis jeg ikke fik svar på det her? Hvis jeg aldrig fandt sandheden, det kan være, at du aldrig finder ud af det. Jamen, sig mig, altså, det var det aller mindste, man kunne gøre for borgere, der har været igennem det her. Det var helt vildt, at man tror, det ikke betyder noget. Nå, men jamen, stop med det brokkeri her, jeg er så også kold, og jeg er også rød i næse, det er ikke selv pænt, og så videre. Hej, hej.